Det er noget kokkeværk, er det ikke det? Jo. we got all the way down to Odense to get down to the cocks. Hvad så sammen, og velkommen til den her video. Mit navn er Jax, og jeg er i samarbejde med Headspace taget hele vejen ned til Odense for at besøge Kold College, fordi vi skal i dag ud på gastronomuddannelsen. Vi skal mødes med nogle elever og nogle lærere lidt af hvert, og så høre lidt omkring, hvordan det er. Og så skal vi også ud på nogle udfordringer senere, og vi skal lære jer at lave noget mad. Jeg skal vise min madlavningsskills. Niveauet er ret højt, så derfor er jeg selvfølgelig kommet, ikke? Nu skal vi i gang. Det er alt chokoladen, der er i den. Prøv lige at sige, den er fandme stor. Afrikansk sovs. Det lyder røven. Nej! Vi står her sammen med Martin og G. Og kan I fortælle lidt omkring, hvad vi skal i dag? Ja, altså vi skal ud og se skolen her og finde ud af, hvad gastronomuddannelsen går ud på. Så skal vi lige ud og kigge på vores jordbrugafdeling, hvor vi skal ud og se, hvor vi har nogle grise og nogle køer gående, som vi arbejder med i køkkenet. Så vi skal ud og samle nogle ting op i dag og bruge dem i madlavningen? Vi skal samle nogle ting op og bruge det i madlavningen, og du skal skære en fin fisk ud sammen med G, og det bliver ret fedt. Skære fisk ud med G! Ja, det er fedt! Jamen, hvad skal vi først, Martin og G? Jeg tænker, at vi starter med at se skolen, se lokalerne. Det er i vores hovedforløbskøkken, som vi er i. Det her er vores førsteårselever, andenårselever, tredjeårselever af. Dem, der har været ude i praktik én gang. Lige nu der har vi en H1-klasse gående. Det vil sige, at de har færdiggjort deres grundforløb, været ude i praktik, og så er de tilbage på skole første gang. I dag der laver de coq au vin, så vi arbejder med unghanen her. Den har vi skåret ud i den måde, vi gerne vil have den parteret på. Det har jeg gjort heroppe sammen med G, og så kan eleverne kigge med. Det kan de blandt andet gøre på vores skærm her, så de selv kan stå nede ved bordene og skære med samtidig. Hvordan er det egentlig? Altså, er der grundforløb 1 og 2, eller er der kun et grundforløb? Der er to grundforløb. To grundforløb, og det er hvad, 20 uger? 20 uger begge to. Grundforløb 1, det er for eksempel for de elever, der kommer lige fra folkeskolen af. Ja. Som heller ikke helt, der på grundforløb 1 skal du heller ikke tage en beslutning, om du vil være kok, eller om du vil være bager, eller majorist. Du har egentlig mulighed for at blive det hele. Hvor grundforløb 2, der har du ligesom taget et valg om, at nu vil jeg gerne være kok, så nu fokuserer vi på kokkeundervisningen. Hvad er du, G? Jamen, til daglig så er jeg elev på Madklubben Odense, og jeg har lige færdiggjort mit andet hovedforløb, så jeg har et lille år tilbage, så er jeg færdig. Det er rimelig imponerende køkken, det I ruller her. Jeg fik jo næsten en idé om det, jeg så det første gang, at man skulle lave et streamer Masterchef Edition, YouTuber Masterchef Edition herindfra, fordi det er jo sådan helt produktionskøkken næsten. Hvad skal du bruge kokken til? Selve min baggrundshistorie, det er egentlig, at jeg tog også en gymnasieuddannelse. Jeg gik på STX til at starte med. Jeg blev færdig og det hele, og så startede jeg også på universitetet, så langt gik jeg. Og det var egentlig, fordi jeg altid forestillede mig, at jeg bare skulle have sådan en kedelig ingeniørjob. Tjene de penge, som jeg skulle, og så var det bare det. Men jeg opdagede, at jeg egentlig godt kunne lide at lave mad, da jeg var 16 år eller sådan noget. Begyndte jeg at lave mere og mere mad derhjemme og sådan noget, handle ind og så. Men jeg havde altid tænkt sådan, fordi jeg også arbejdede som opvasker, som lungarbejde, så havde jeg altid tænkt sådan, det så kraftedeme hårdt ud, når det var, at man arbejdede fra kl. 9 om morgenen til kl. 3 om natten og sådan noget. Altså alt det der. Der havde jeg altid forestillet mig lige til at starte med, så det skal aldrig gøre det der. Det er fint nok at lave mad derhjemme, altså det kan jeg godt blive tilfredsstillet med. Men så gik jeg lidt længere tid til det der med, jeg var 2 år på universitetet, og så lavede jeg bare mere og mere mad derhjemme, i stedet for at læse mine lektier og sådan nogle ting. Men så opdagede jeg ligesom, at jeg meget, meget bedre kan lide at lave mad. Og så tog jeg egentlig bare den beslutning, at nu gjorde jeg det bare, enten skulle jeg være all in, eller skulle der være ingenting. Til at starte med, så var det, at jeg havde sådan en plan om, at jeg ville gøre lidt ligesom nogle af de der helt old school kokke der. Rasmus Kofod og alle dem der, hvor de starter egentlig et rimelig low profile sted. Altså, Rasmus Kofod, han fortæller jo, at han startede med at lave 15.000 stjerneskud om dagen og sådan nogle ting. Og så blev jeg bare mega god til at lave stjerneskud. Måske ikke 15.000 overdrivelse, men altså, han har lavet mange. Så han valgte egentlig bare at tage den vej, hvor man vælger at blive rigtig god til ligesom at køre, altså arbejde i en restaurant, køre en service uden problemer og sådan nogle ting. Og det er også den vej, jeg valgte at gå, hvor jeg nu arbejder til daglig på Madklubben, hvor vi kører en hel masse gæster. Så vil jeg gerne lære, hvordan man arbejder under tryk og på problemløse under tryk og sådan noget. Og så efterfølgende, så når jeg bliver udlært, så vil jeg egentlig gerne ud på de her lidt finere restauranter, hvis man kan sige det sådan, hvor man kan lære en hel masse om selve råvarerne og hvordan man skaber de her tallerkener, de dybere smager og sådan noget. Mm. Så indtil videre, så er jeg egentlig bare i den fase af min uddannelse, hvor jeg bare gerne vil lære at arbejde ordentligt i en restaurant. Så kan man tage tingene af gangen. Det er ikke så vigtigt for mig, at man kan få det hele på samme tid. Jamen nu er vi jo i vores teorilokale, som hænger sammen med vores hovedforløbkøkken, som vi lige har været ude at kigge i. Det betyder et, at vores elever får faktisk at vide, når vi har teori her, så skal de være omklædt og have kokketøj på. Fordi når vi står og forklarer for eksempel om kokobang, som de er i gang med at lave derude nu, så i stedet for at vise en tegning af, hvordan vi skal skære kyllingen ud, så kan vi rent faktisk forklare om kyllingen, og så kan vi gå direkte ud i køkkenet og så skære kyllingen ud. Så det er mega fedt, når vi er i flere klasser her, at når vi sidder og har teori herinde, så er der den her larm ude ved siden af med andre folk, der er i køkkenet, så man, du ved, det giver noget ro, og
vi er vant til at arbejde et sted, hvor der sker noget hele tiden. Så vi på den måde kan blive ved med at lære hinanden. Altså, hvor er vi nu? Det grønne slagtervej. Den smager som skridtsved. Det er herude, vi ordner grøntsager. Vi har vores egen grøntsagsboks, og så for ikke at få jordbakterier ind i køkkenet, så alle grøntsager skal skraldes og vaskes herude. Så har de deres egen grønkøleskab herinde. På hovedforløb, der skal de lære at holde orden, og de skal lære med varebestillinger, for det gør man også ude i virksomhederne. Krydderurter i regionen, den skal jeg have hjemme. Det er fedt. Er der meget undervisning i bæredygtighed også? Bæredygtighed, det er også en stor del af svendeprøven, når man kan sige, der er mange, der snakker bæredygtighed, men vi er også i en situation, hvor vi ikke kan komme udenom om bæredygtighed. Det er noget, vi prøver at gøre det rigtig meget i. Hmm. Altså, når jeg køber ejendom en dag, der hedder hus, jeg skal have en kælder med fitnesscenter og grøntsagsbunker. Er der sommelier også? Vi har ølsommelier. Snakker jo. Jeg har været på Roskilde. Det er alle chokoladen, der er herinde. Men prøv at se alle de sække, der ligger derovre. Det er chokolade. Det, som der også er ret spændende ved vores kantine her, det er jo, at vi kører med det her lærepladsgaranti. Lige nu der har branchen utroligt brug for rigtig, rigtig mange elever, så det er rigtig nemt at få en læreplads. Man er eftertragtet derude. Men kommer man ind i en periode, hvor det er svært at få læreplads, så har vi vores skolepraktik herinde i kantinen. Hvad bruger jeg min fritid på? Spise toast eller lave mad? Det virker sådan lidt kedeligt at sige, men min hobby er egentlig også at lave mad helt generelt. Og det er jo der, vi er så heldige at have et talentakademi her på Kold College. Skud ud! Skud! Kæmpe skud! Lærerne herude, som står for det, de arrangerer virksomhedsbesøg. Andre virksomheder, der kommer på besøg og sådan ting. Og så kan du lære endnu mere end det, du lærer ude på arbejde. Og så har vi også haft sådan noget med, altså, hvor der er fagkonkurrencer. Det er jo egentlig meget stort inden for kokkebranchen, end i forhold til de andre erhvervsbrancher, hvor man går til konkurrence i madlavning. Mm. Og der er der sådan nogle konkurrencer som skills, og også elever sådan nogle ting. Havde de også skills? Ja, det gik. Jeg var der, i hvert fald. Jeg mødte op, jeg gjorde mine ting, og så var det det. Jeg gik ikke ud med en førsteplads, men jeg var der. Ja, husk på, det er de 10 bedste elever, der er blevet udvalgt til det stadigvæk. Nu hvor der kun er 10, der blev valgt på landsplanen til at deltage i det der, så har de alligevel givet muligheden for andre elever at prøve konkurrencer også, hvor de så arrangerer en mini-konkurrence, hvor man så kan komme ind. Det hele afslappet, så kan du prøve af, se om det er noget for dig og sådan nogle ting, hvilket også er rigtig fedt for også mig selv og mange af de andre, der er på Sandlandakademiet, så det er meget dejligt. Jamen, nu har vi bevæget os over mod vores gymnasieafdeling. Det er jo sådan, at når du tager en gastronomuddannelse, så er der mulighed for at tage en EUX, altså hvor du blander den gymnasielle del sammen med erhvervsuddannelsen. Og så har vi Natasha her, som er i gang med at tage en EUX. Yes. Ja. EUX for alle os, der ikke ved, hvad fanden er. Jamen, altså det er en kombination af en almindelig erhvervsuddannelse og så med en gymnasieuddannelse oveni. Det er også hårdt, hvis man både skal køre gymnasie og en erhvervsuddannelse samtidig. Det er mindre hårdt, end jeg lige regnede med, faktisk. Det er okay, så det er... det er bare slækkerne, der opdækker, det er hårdt. Det åbner for mange andre videregående uddannelser. Men det åbner også op for, at hvis du på et tidspunkt vil lede et hotel eller noget forskelligt, så har du lidt flere fag med i bagagen. Ja, eller madingeniør en art eller et eller andet. Ja, lige præcis. Det åbner for mange flere muligheder, ikke? Hvad med sådan, når man hører lidt omkring kokkefaget og så videre, der er nogle steder, der er fart på, nogle steder, der er ikke så meget fart på. Hvad er din oplevelse med det hele? For 20 år siden kan man jo ikke lægge tvivl på, det var en hård branche, altså det var sådan lidt voldsomt for folk, når der var, de kom ind. Og det er ikke fordi, jeg har haft de der oplevelser, som jeg har hørt gamle kok snakke om. Det var gamle kok, hvor de har mødt vold. Hold da. Druk, overforbrug af alkohol og stoffer, jeg ved ikke hvad og sådan nogle ting. Men altså, nu har jeg været i branchen i 2 år, og det er altså ikke rigtig min oplevelse mere. Det er blevet meget bedre og sådan nogle ting. Jeg står altså ved det der motto med, at hvis der er, at man føler trangen til at gå ned og tage en bane eller drikke en bajer eller sådan, inden man går på arbejde, så bliver man kun en dårlig kok. Det er der, dit hoved ligger. Altså, du kan ikke blive god kok af det. Det der med arbejdstider, jo, der er nogen, der kunne komme igennem på 80 timers arbejdsuge dengang, hvilket er fuldstændig latterligt. Og der er mange restauranter, der er begyndt at arbejde med de der 37,5 timers arbejdsuge. Fungerer jo tydeligvis for mange af dem. Det er endda Michelin-restauranter, der gør det. De fine restauranter, de gør præcis det samme. Så altså, branchen er blevet 100 gange bedre. Jeg kan ikke se en årsag til, hvorfor man ikke skulle blive kok mere, for at være helt ærlig. Vi er i et væksthus, og herinde i væksthuset, der har vi både grundforløber og hovedforløber, der producerer en masse planter. Og der har de jo bare sat en masse, blandt andet grøntsager og krydderurter i gang, som forhåbentlig bliver brugt af kokkene her på Kold College. Skal vi tage et kig? Ja, skal vi tage et kig. Det ville være helt kriminelt, hvis man fik nogle af dem her. Ej, for søren. Det er Palle Skævebod, det her. Ja. Er det sådan en fake-yver? Ja, så skal man øve sig.
BK'er nu om dagen. Ja. Der har vi jo alle drengene. 50 Cent, Eminem, LeBron James, alle homiesne. My guy. Men det er ikke også en ordentlig sol, det her? Som man siger. Svej grus klokken 4 om morgenen. Han pisser ud af røven. Nej! Jo, efter en uge på Tinder, hvor vi blev catfished. Bare blue balls. Du er det tæppe, man har hjemme på sofaen. Jamen, vi skal lave noget pikvarer, lidt jomfruhummer. Og så har vi fået nogle af de dejlige grøntsager, som vi jo fik tidligere fra gartneriet. Vi har fundet lidt af hvert, og det var lidt basilikum og lidt frisk urte, vi fik derfra. Ramsløg. Spørgsmålsterne, og så har vi fået lidt ramsløg derfra. Det så man bare ikke lige. Det plukkede vi på vejen. Og lidt friske ærter og sådan noget, så det skal nok blive meget lækkert. Så laver vi en meget frisk forårsret nu, hvor vi går ind i foråret. Så det skal nok blive meget dejligt. Men jeg tænker, at du skal have noget kokketøj på, jo. Det skal jeg da have. Choose your fighter. Selve jomfruhummerne, vi har her, der tager vi halen, og den steger vi bare helt simpelt. Og så tager vi alle skallerne, og dem smider vi ikke bare ud. Dem laver vi en sauce på, og det hedder en bisk. Sådan helt klassisk. Men når man starter med sådan en her, så er der mange, der godt kan lide at tage den en gang, og så vride den om hovedet. Hvad er det grønne der? Det der, det er sådan lidt indvold og sådan lidt lækkert med. Det er dens afføringsdreng der. Så kan vi vente 8 timer, så er der nok nogen, der skal få noget mad, tænker jeg. Er det grønne der? Jo, det er noget af den. Redspit. Good red spot. Så vi er nødt til fisken for at, ligesom at tage det store slæb til at starte med. Det er fandme noget af en bas. Det er det. Vi har fået en pikvar. Den er pisse dyr. Og så ja noget. Tak, det skal være dyrt. Når man så tjekker sin fisk, når den kommer hjem og sådan ting, så vil man gerne have, at der ligger, den er sådan lidt slimet udenpå. Mm. Og den er så lidt svær med at gøre, hvis man skulle holde den hernede. Så det er derfor, man altid holder fast i gælderne hernede for at, ligesom at håndtere den. Og så når man kigger på den, så skal den også have dejligt klare øjne. Det ved jeg ikke, man kan se. Pikvar har meget, meget små øjne. Men den her, den har rimelig klare øjne og meget frisk fisk. Mm. Hvis det var, den ikke var klar, så kunne du se, at den begyndte at ligne, du ved, en eller anden gut, der har røget lidt for mange joints eller sådan noget. bliver så lidt grå i øjnene. Der har sådan nogle tegnede linjer lige her, hele vejen ned ad dens rygvirvel. Og det er her, hvor du ligesom kan få 1, 2 og så 3 og 4 filer ud. Men der så også ben ind i? Jo, de ligger ligesom i midten her. Du laver lige et slidt ned af den første linje her, så kører du bare hele vejen ned langs benet. Og den her pik var der eddermame en stor sag. Hvad er det, der stikker her? Var det kun herovre? Det er fordi pikvarer, de har sådan nogle pikker. Det er der, hvor det er en pikvarer. For at være helt ærlig, så ved jeg ikke, hvorfor de har de pikker der. Det er bare sådan, de ser ud. Så når du så tager din filet, og du skal til at rense den, så vil du ikke have alt det her med. Du tager bare lige og kører pænt udenom det her mavestykke her. Det er sådan, når man skal have fedtet fra en bøf eller et eller andet. Ja, det er bare ting, vi ikke gider at spise. Og det her er så dejligt. Det smører sådan. Sådan i forhold til sådan noget, hvis man sidder og skal snakke normal kød, ja. Så er det der til en wagyu eller en normal ribeye, eller hvad gør det? Altså i fiskverden, så svarer det også til det der wagyu. Der. Altså det er den fisk, du gerne vil spise. Men jeg tænker, at du får det nemme stykke, så det store stykke. Er det nemmere? Jeg synes, det er nemmere. Det her ligger ryggraden. Du kan se, at den er lidt flad her. Ja. Og så burer den sådan op. Det er ryggraden. den er lidt flad. Så skal du ind på den anden side, lige her, og begynde at skære ned. Det er den her knogle, du gerne vil mærke. Så ved du, at du har ramt bunden. Og så er det der, hvor du kan begynde at køre ind under. Jeg kan også godt mærke, at man har ramt på den på andre måder. Kopper var lejt, men det skal fisk. Og så når det er, at Karoline får en helt ny mand, når hun kommer hjem. Skal jeg skære dig i filéen? Man kan se, at du er nået sådan til endepunktet. Så nu trækker du så trækker du bare din kniv ud igennem her, så du kommer for hul ligesom hele vejen ned. Prikker hul, eller yes. Hvad? Og så river du bare. Yep. Og så kører du hele vejen ned. Hold da kæft. Få lidt slim på tøjet. Ja, det er lige meget. Det er man vant til. Sådan der. Han kan jo godt. Den kan også svinge. Lidt tynd der. Er tynd her? Nej. Nå, vi skulle have fiskefinger. Altså, nu skal jeg ikke sidde og måle pik eller noget, men det kræver da ikke en bagmand at se, hvem der går det bedst. Det er faktisk meget bedre, end jeg troede. Ja, det er jo ikke mit første ord, det er jo. Det er altså ikke ringe. Det er faktisk ikke ringe. Det er ikke så ringe endda. Vi går bare i gang med at ordne grøntsagerne til jomfruhummerbisken. De skal jo koge med nogle grøntsager, så det ikke smager sådan for meget jomfruhummer. Det kan også godt blive for meget. Det begynder sådan at lugte lidt af rotte, når man koger på det. Og det vil vi gerne undgå, når det er, vi holder det kæft. Det er græn? Ja, det er græn.
fra juletræet sidste jul. Og du skal sige, det dufter sygt godt. Dufter sygt godt, Chi. Men vi skal... Det dufter da slet ikke som grantræ. Nej, det er rosmarin. Det er jeg ikke. Vi skal også lige til at sige. Men jeg tænker, vi tester dine knife skills. Okay, det kan jeg godt finde ud af. Ja, så er der med sådan en skarpkniv her. De der IKEA-knive, jeg har derhjemme, det er ikke lige så skarpt. Hvad så? Hvad så? Hvad så? Hvad så? Hvad så, man? Og så putter vi også lidt selleri i. Det giver sådan en dejlig sødme til den. Og det, man så egentlig bare gør, det er at egentlig bare skralde hele vejen rundt om. Men det tænker du, prøver også. Det viser sig, at du er ret god ved en kniv. Det ser farligt ud. Tomaterne, de kører bare ikke fart. De skal også bare med op i. Og så tager vi en lille bitte smule citronskal. Det kan vi godt, så godt lide. Citron. Det er sådan en moderne madlavning. Mors madlavning, det er bare, okay, hvor meget brun sovs kan vi have i en gryde? Det ser bare godt ud, at man kan jo kun blive glad af det her. Vi skal til at lave bisken. Og når du skal lave en bisk, så skal du have en møgvarm gryde. Vi starter egentlig med jomfruhummerhovederne, som man kan se hernede. Så mens vi lige står og venter på det, så kan vi lige spille noget elevatormusik i baggrunden eller sådan noget. Yes. Og det skal helst lave sådan en, der lyder der, altså har du ikke rigtig gjort det ordentligt. Og det dufter godt. Ja, det bliver rigtig lækkert. Hvad er det, det dufter af? Det dufter sådan lidt af jomfru. Så hælder vi lidt alkohol ud over og ja, sætter ild til det. Så bliver sådan, til det? Ja, så bliver det sådan lidt sejt. Nu hvor det er blevet så lidt ristet og lækkert, så kommer vi dejligt duftende ting i, så de også kan komme med at riste i. Og så tilsætter vi alt andet bagefter, når det er, du får lov til at koge. Nu skal du passe på øjenbrynene og sådan noget der. Det er brandy, det her. Man tager den her, og så sørger man for at tage et skridt tilbage, sådan når du hælder det i. Vi hælder en god chat i i dag. Det er lige lidt sådan der. Så står alkohol og brænder af, og så venter vi spændt på, at den stopper. Sådan der. Så rører vi rundt lige det igen. Man kan blive fuld af at køre ind over. Jeg skal køre hjem. Åh, det dufter. Når det er, at det får lov til at koge af, og alkoholen er væk og sådan nogle ting, tilsætter vi alle de dejlige grøntsager, som du har stået og brugt så lang tid på. Så hælder vi bare lige lidt hvidvin i. Er det ikke 20 shots of vodka, der, eller sådan noget? 2 shots of vodka. Det dufter sådan. Det dufter helt sovset. Yes. Det sovs. Hvad du hooked up. Men nu her, hvor vi har gjort alt det her forarbejde her, så skal den egentlig bare stå og passe lidt sig selv. Vi skal til at ordne alle de her lækre grøntsager her, som er i sæson. De hvide asparges, grønne asparges og ærterne. De her dejlige urter, som vi fik derovre fra. Nu er du så godt i gang med ærterne. Så starter vi. Pille en. Ja, så billeder vi, får du bare billedet en god mængde ærter. Så skal vi sørge for at putte ærter i retten. Der bare lige at kredse lidt om det. Har det godt. Har det nice. Står lige og piller lidt ært. Jamen, vi er i gang med at koge noget smør i noget vand, for at gøre det lidt sundt. Så fucking der, den er blevet fin. Og det der, det ser bare godt ud. Så altså, der er ikke så meget der. Så de her dejlige grøntsager, som jeg snakker om, de skal have næsten ingen tilberedning. Det er det hvide asparges, og så de grønne asparges. De skal bare ned, have næsten ingen tilberedning, ned i smørvandet. Ej. Og smørdampe. Ej. Stop nu! Men jeg tænker, at du bare kan skære de her dejlige hvide asparges her. De skal være skævt. Ja. De kan stå sådan, de bliver sådan lidt ukrønte stykker. Ja, hovedet den lader du bare være sådan, at det er en fin størrelse, det der. Så er det rigtig sådan dejlig anretning. Jeg er glad, hvad du siger. Ja, hvad er det? 20 centimeter, der. Ej, det er stort, det der. Er det, ikke, det er sygt stort. Ja. 20 centimeter. Ja. Det er da det er rigtigt. Hvad griner I af? Prøv lige at sige, den her fandme stor. Altså. Afrikansk sovn. Det er en halv meter, det der. Jamen, altså, hvis jeg skal være helt ærlig, godt. Den har en god personlighed. Det har den. Ja, det har den. Den har meget smag. Ja, den har masser af smag. Du ved. God personlighed og sådan nogle ting. Så er vi jo klar til sandhedens time, jo. Alle komponenterne på tallerkenen, de er egentlig klar nu. Så vi tager sådan lidt en havsalt. Så den er rigtig dejlig. Den grove salt, den er knaser. Ja. Hvis du ikke kan anrette naturligt, så er det fordi, du har gjort noget helt forkert. Anretning burde altid være naturligt. Og nu bliver det en rimelig rustik ret i dag. Så er det fordi, vi egentlig bare prøver at sprede tingene rundt omkring på tallerkenen. Den her forårsgrønsragu her, hvor det er nogle friske grøntsager i sæson, som er vendt med ramsløgsolie. Det ser sådan dejligt skinnende ud. Og det spreder vi egentlig også bare rundt omkring på tallerkenen. Så tager vi også lidt af den her. Og det var bare en helt simpel svammecreme. Lægger lidt her. Lægger vi også lidt her. Og så tager vi også 4 jomfruhummer hver.
Og så den her pigvej her, som vi har smørpocheret lige før, den kan man også bare dele op i ugrønne stykker. Kommer den også på rundt omkring, det bliver sådan en rigtig grøn forårsret der. Og så tager vi saucen, så vi har kørt en lille bitte smule creme fraise i, så den bliver sådan, når man blender den med en stavblender. Kan du få sådan en skum her? Satan, det ser godt ud. Så skovler du sådan lidt fra toppen af, uden at komme ned til bunden, så kan du få alt det her skum med. Og så til sidst, så tager vi alle de her små urter, som vi også var over hen fra garneriet af. Der kommer man derover. Det er totalt rustikt, altså. Rustikt er det bare en måde at sige på, man ikke gjorde tur med. Ja, lige præcis. Det er faktisk en god undskyldning. Den plejer vi altid at bruge. Anden viden uden ord. Det smager dejligt. Tak. Yes! Nu går vi en forårstid i møde, hvor vi er så heldige, at vi har de her spæde grøntsager, som i sig selv bare giver fuldstændig masser af smag. Så har vi det her fedme fra champignonerne, vi har det fede fra bisken, og det skarpe derfra, og så er det helt skarpe parfumeret fra olien. Det smager lækker. Det er måske halv gas på krydderurt, så. Ej, hold op. Vi skal jo repræsentere, hvad det var, vi samlede på, jo. Ja. Fuck, det er klasse. Det er heller ikke, fordi der er sådan noget... det er ikke sådan mega syrligt at slå igennem. Det er bare sådan, det er bare blødt og afrunder her. Man, du er rar, mand. Du er meget bedre end ham, mand. Ej, jeg tænker, det var det for i dag, mand. Tusind tak, fordi at, vi måtte komme herud og optage sammen med jer. Det er også tak. Tak for at vise os rundt, og tak for noget. Tusind tak til College og G og Martin her for at vise os rundt her på skolen i dag. Det har været en kæmpe fornøjelse. Tak for det. Og hvis I godt kunne tænke jer at blive klogere på, hvad I selv kan blive, så gå ind på hvadkanblive.dk. Jeg håber, at den her video gør meget klogere, og tusind tak til Headspace for at betale den her video og sende os herud i dag. Det var en fornøjelse. Tak til kameramand. Tak til jer. Det var en fornøjelse. Tak for i dag. Ja, vi ses. Det vi ses. Til med i den næste video. Hej.